Hej Thomas, jeg vil gerne bevise beviset for vinkel mellem vektorer. Og for at finde vinklen mellem to vektorer benyttes, at det for to vilkårlige vektorer gælder, at vektor A gange med vektor B er lige med længden af vektor A gange med længden af vektor B gange med cosinus til V. Og for at vise, at denne sætning gælder, bruger vi den her figur, som vi har herovre, hvor to vektorer, altså vektor A og vektor B, og deres differens udspænder en trekant. Og på denne trekant anvendes cosinusrelationen, som siger AN er lige med BIN plus CIN minus 2 gange med B gange med C gange med cosinus til A. Og sidelængden A, den svarer til længden af differensvektoren herover. Så jeg sætter det ind i cosinusrelationen. Længden af differensvektoren, det gør jeg her. Og så siger jeg i anden, fordi det er i anden her. Og så siger jeg lige med. Og sidelængden B, som vi har herover, den svarer til længden af vektor A her på trekanten. Så længden af vektor A. Og det er også i anden, fordi det er i anden her. Og så siger vi plus. Sidelængden af C her, den svarer til længden af vektor B. Så det skriver jeg her. Ikke A, men B. Og minus 2. Eller jeg sætter det i n, fordi det er i n. Og så minus 2. Og gange med igen sidelængden B, den svarer til længden af vektor A her. Og gange med sidelængden C svarer til længden af vektor B. Og så gange med, og vinkel A, den bliver til V ud fra den her figur, så vi siger cosinus til V. Sådan der. Og nu omskriver venstre siden, som jeg har herover. Og det gør jeg ved hjælp af skalærproduktet, eller jeg bruger skalærproduktet til det. Jeg skriver lige længden af differensvektoren igen her. I anden. Og så siger jeg lige med vektor A minus vektor B gange med igen vektor A minus vektor B. Og så gange jeg ind i parenteset. Så når jeg siger vektor A gange med vektor A, det giver længden af vektor A i anden. Og vektor A gange med minus vektor B, det giver minus vektor A gange med vektor B. Og minus vektor B gange med vektor A giver minus vektor B gange med vektor A. Og så minus vektor B gange med minus vektor B giver plus, fordi minus gange minus giver plus. Det giver plus længden af vektor B i anden. I anden her. Og jeg skriver lige det her lidt pænere. Så jeg siger, jeg skriver bare lige med her. Vi har længden af vores vektor A i anden. Det siger jeg plus længden af vektor B i anden her, fordi der er plus her. Ikke A, men B. I anden. Og når jeg minuser det her med hinanden, altså minus vektor A gange med vektor B, minus vektor B gange med vektor A, så får jeg minus 2 gange med vektor A gange med vektor B. Og ja, det jeg har fået her, det placerer jeg på min venstre side her, i stedet for det her. Så jeg skriver det bare igen her. Jeg siger bare lige med. Alt det jeg lige har fået. Så længden af vektor A i anden plus længden af vektor B i anden minus 2 gange med længden af vektor A gange med længden af vektor B.
som vi havde her. Og så siger jeg lige med min højre side, som jeg havde her. Alt det, jeg havde her, det skriver jeg her. Så vi har længden af vektor A i n. Og så har vi plus længden af vektor B i n. Minus 2 gange med længden af vektor A gange med længden af vektor B gange med cosinus til v. Og nu reducerer jeg, og når jeg ved at dividere med længden af vektor A i n plus længden af vektor B i n på begge sider. Så jeg siger dividere her. Længden af vektor A i n plus længden af vektor B i n. Og jeg gør det samme her. På højre side med lighedstegnet. I n plus længden af vektor B i n. Og her går de ud med hinanden. Det her går ud med det her, og det her går ud med det her. Så det jeg har tilbage er, på min venstre side har jeg minus 2 gange med vektor A gange med vektor B er lige med alt det jeg har her, minus 2 gange med længden af vektor A gange med længden af vektor B gange med cosinus til v. Og nu plusser jeg med 2 på begge sider, for at komme af med 2 her, både på højre side og venstre side. Så vi siger minus 2, som vi havde her, plus 2 gange med vektor A gange med vektor B er lige med minus 2 plus 2 gange med længden af vektor A gange med længden af vektor B gange med cosinus til v. Og dermed kommer jeg af med, altså minus 2 plus 2 giver jo 0. Og her er det samme, det giver også 0. Og det jeg får tilbage på min venstre side er lige med vektor A gange med vektor B. På min højre side får jeg længden af vektor A gange med længden af vektor B gange med cosinus til v. Ved at bruge cosinusrelationen, som jeg havde herovre, i en trekant, som jeg havde her, udspændt af de forskellige vektorer, vektor A og vektor B og differencen, har vi vist, at skalærproduktet mellem to vektorer er givet ved det her.